2. Kør. Og der gik starten til andet løb. Lundens 3-års serie. Og det ser ud til, at alle hestene kom glat afsted. Nummer 4, Beauty of Misalo, fik så nogle problemer. Men til føring nummer 1, Arvin T. Dream. Lad os se, om den klarer svinge. Det gjorde den ikke i den første afkæmpring. 2, Bornholmertøsen følger efter i ryggen. Så er der et lille hul ned til nummer 3, Bridgespil.dk. Så følger andet spor nummer 5, Bastian Olympic. Så er der længder til nummer 6, Banderas, der bag sig har nummer 7, Dean of Warlock, yderligere længder til 8, Baby Money, og afslutter gør nummer 4, Beauty of Misalo. Men et Arvin T. Dream, den har lagt unåderne på hylden, virker det som om. Nu er den i hvert fald glat afsted i føring til de første 500 meter, der gik efter 18,1. Så godt tempo på løbet for de 3-årige heste her i Lundens 3-års finale med Arvin T. Dream i føring. 2, Bornholmertøsen den nærmeste. Så har vi fået nummer 5, Bastian Olympic op som 3. hest. Så følger det efter nummer 3, Bridgespil.dk i inderbanen. Så begiver den sig lidt afsted i andet spor nummer 7, Dean of Warlock. Og så er der længder ned til nummer 6, Banderas, 8, Baby Money og 4, Beauty of Misalo. Men kan ikke fortsat i føring med nummer 1, Arvin T. Dream her, hvor de snart kommer op til de første 1000 meter. 2, Bornholmertøsen klistret op i ryggen. Kilometeren er skærpet til underkant 17. 7, Dean of Warlock nærmer sig i andet spor. Så har vi 5, Bastian Olympic i inderbanen i 3. position. Luft er der ned til nummer 3, Bridgespil.dk, der sidder i inderbanen som den næste. På vej frem i andet spor også nummer 8, Baby Money nede i feltet. Men det er fortsat nummer 1, Arvin T. Dream. Det er 7, Dean of Warlock, der nu går tættere frem i andet spor for Patrick Nygren. 7, Dean of Warlock helt op til Arvin T. Dream. Med i ryggen nummer 2, Bornholmertøsen. Og så har vi i angreb også nummer 5, Bastian Olympic. Et Arvin T. Dream, der han har måske ikke mere på tanken i dag, eller hvad? Det er nummer 7, Dean of Warlock, der har overtaget. 5, Bastian Olympic er den nærmeste nu for Jonasen. Så har vi derefter nummer 2, Bornholmertøsen i andet spor, hvor også nummer 8, Baby Money arbejder. Men det er nummer 7, Dean of Warlock med 5, Bastian Olympic som den nærmeste her rundt sidste sving. Og så er der en 15-20 meter ned til nummer 1, Arvin T. Dream. 2, Bornholmertøsen og 8, Baby Money. Derefter 3, Bridgespil.dk og 6, Banderas. Men det er 7, Dean of Warlock. Den har startet 3 gange på Lunden. Den har vundet 2, og nu udbygger den statistik til 3 ud af 4, hvis ikke der sker uheld. 7, Dean of Warlock. Den er overlegen for Patrick Nygren og vinder igen. Og det gør den foran 5, Bastian Olympic. 3. på stregen 8, Baby Money. Ja, det er en fin hest. Nummer 7, Dean of Warlock. Den har vel også en afstamning, man kan sige, der forpligter med Muscle Hill blod flydende i årene, så er det vel en hest, man har ret så store forventninger til fremover. Men aktionen, som vi har været inde på, så er det ikke altid, den flyder helt 100%, men Patrick Nygren, han har styr på sagerne. Han vandt jo også med hesten i dens debut her på banen tilbage i slutningen af april. Og den har ingen problemer med at vinde i dag igen. 7-5-8. Indløbsrækkefølgen her i andet løb. Lundens 3-års serie finale, hvor der altså var 20.000 til vinderen.